Jeg vil i denne video vise, hvordan man kan arbejde med lineære funktioner i GeoGebra. Og jeg vil tage udgangspunkt i det her eksempel, som drejer sig om en tur til Amsterdam, hvor at man skal ud og leje en bil for at køre til Amsterdam, og der er 800 km hver vej. Og så har vi fået to tilbud. Det ene er på PB-biler, hvor det koster 4.000 kroner for leje af bilen, og 4,5 kroner per kørte kilometer. Og Amex Cars, der koster det 3500 at leje bilen, og 5,5 kroner per kørte kilometer. Og så skal vi finde ud af, hvilket tilbud, der er billigst. Så jeg vil starte med PB-biler, og der vil jeg lige bruge den her metode, hvor jeg indsætter to punkter og kan tegne en ret linje igennem dem. Fordi det ved vi, sådan er det med en lineær funktion. PB-biler, det har i hvert fald et punkt, der hedder A. Og A, det kunne være det første punkt. Og det vil sige, når vi allerede har kørt 0 km, så koster det os 4.000 kroner. Jeg skal måske lige sige, at ud af x-aksen, der har jeg sat kørte kilometer, og op af y-aksen, det er prisen. Så hvis nu jeg har kørt 0 km, så koster det mig for PB-biler allerede 4.000 kroner. Så der ligger altså et punkt, der hedder 0,4.000. Og i GeoGebra, der adskiller man de to koordinater med et almindeligt komma her. Så der har vi A. B, det kunne være for eksempel, når vi har kørt 1000 km, så er vores x-koordinat altså 1000. Og hvad er prisen efter 1000 km? Det er jo 4.000 kroner plus 4,5 gange med 1000. Det vil sige, det er 8.500. Så det er to punkter, der ligger på vores rette linje her. Så kan jeg jo så tegne en linje gennem to punkter her. Sådan der. Og så har jeg så en graf for PB-biler. Min funktionsforskrift, den er egentlig skrevet herude, men den er jo ikke som vi plejer at kende den. Vi vil jo godt have skrevet den som y er lig med ax plus b. Det er jo den vi plejer at arbejde med, når vi arbejder med forskrifter, generelle forskrifter. Så vi højreklikker på, vi går herud og højreklikker, og så kan man se ligning er lig med y er lig med ax plus b. A, det er jo hældningskoefficienten, og B, det er skæringen i y-aksen. Den klikker vi på. Og så kan vi så se her, vores hældningskoefficient, den er 4,5, og vores skæring med y-aksen, den er 4.000. Så der har vi altså vores funktionsforskrift. Den viden kan vi bruge, når vi skal til at tegne MX Cars ind. Og det kunne jeg lige skulle give den et navn, den her, så vi kan holde hånd i hanke med det. Vi omdøber den, og i stedet for at den skal hedde A, så kalder vi den for PB. Det er jo PB-biler. MX Cars. Den skriver vi ind hernede. Den vil jeg bare skrive som funktion af x. F af x er lig med. Og min hældning, altså for hver gang jeg kører 1 km, så koster det mig 5,5. Så hældningskoefficienten, den er 5,5. X plus min b-værdi, eller der hvor den skærer med y-aksen, den hedder 3500. Og så taster enter, og så tegner den så grafen for MX Cars. Og den vil jeg også gerne lige kalde omdøbe her, så den må godt komme til at hedde MX. Okay. Sådan der. Så kan vi så gå ind og aflæse her. Når de to linjer de skærer hinanden, så er prisen den samme. Så det kunne jeg godt lige tænke mig at finde ud af, hvornår gør de det. Skæring mellem to objekter, og så klikker jeg først på den ene linje, og så klikker jeg på den anden linje. Og så har vi altså et punkt C, der indikerer for, hvornår de to linjer de skærer hinanden, og hvornår de er lige dyre. Og det kan jeg aflæse herude. Det gør de efter 500 km, der er prisen 6.250. Og når vi har kørt mere end 500 km, så kan man se, så er PB-biler billigst. Altså vil jeg vælge PB-biler. Jeg kunne også godt tænke mig at vide, hvad er prisen så, når jeg har kørt de her 1600 km? For det er jo det, vi skal ud og køre. Og der vil jeg så gøre det, at jeg vil sætte et punkt i 1600. Det kan jeg skrive hernede. Og nu vil jeg komme op, det skal hedde D. Punkt. Og den skal hedde 1600. Og det skal bare lige på x-aksen, så den hedder 1600,0. Bum, så er et punkt D. Så kunne jeg godt tænke mig at få et punkt, en linje, som står vinkelret på x-aksen. Så det vælger jeg her. Vinkelret linje.
Og den skal altså klikke på et punkt, og der vælger jeg på punktet D, og så vælger jeg min vinkelrette linje, det skal være x-aksen. Og så får jeg så en linje, som står vinkelret på x-aksen, og som går igennem 1600 km. Og den skærer jo så min graf for PB-biler. Så jeg vælger skæring mellem to objekter, skæring mellem PB-biler og min vinkelrette linje. Og der kommer et punkt E. Og punktet E, det fortæller os, at ud for 1600 km, der koster det altså 11.200 kroner. Så det vil sige, at prisen for at komme til Amsterdam er 11.200 kroner.